Campingvognen. En Left-podcast med Sascha Middelbo som Sue Delaney og Pia Basballe som Sally Forsyth. Husker du endnu, det var dig, der slog min drøm i tu. Sue og Sally opdager, at Nikolajs heksemester er hentehår, der snart indser, at fragmentet og de fire genfærd er på hans grund. Den efterfølgende kamp ender med, at hentehår eksploderer og maler campingvognen med sine indvolde. Efter hans død angriber en konkurrerende heksemester huset, hvorpå Sally og Sue giver fragmentet til Nikolaj og skynder sig væk. Ved floden vasker Sally campingvognen og sig selv af, og de fortsætter med Sally sovende på bagsædet og Sue ved rattet mod Skovlund, hvor Sheriff Slutter bor. Episode 8. Du er borte nu. Du var mine gamle tider. Skovlund er et smukt kvarter med store stenhuse, der emmer af historie og elegance. De brede snoede veje er kantet af majestætiske ege- og elmetræer, hvis grene danner en naturlig baldakin over gaderne. De solide stenhuse står som tidløse monumenter, hver med sin unikke karakter og charme. Deres facader er ofte dekoreret med detaljerede udskæringer og smedjernsporte, der vidner om en tid, hvor håndværk blev værdsat. Altså det store hus, det her. Huset, som familien Slutter bor i, er en imponerende stenbygning med en facade af grå granit, der stråler i morgenlyset. En bred stentrappe fører op til en massiv egetræsdør med et indviklet mønster af udsmykninger. Og foran huset breder en velplejet græsplæne sig ud, indrammet med blomsterbede fyldt med farverige stauder og puske. Til højre for huset står en stor elgammel eg, hvis grenene når helt op til de øverste vinduer. Og til venstre er en række veltrimmede elmetræer, der danner en skyggefuld allé op til garagen. Huset har store sprossede vinduer, der giver et indblik i de hyggelige interiører. Og så er der stenmuren, der omgiver ejendommen. Den er ikke høj, men den giver en følelse af privatliv og sikkerhed. Hele kvarteret oser af ro og elegance, og det er tydeligt, at de som bor her har en forkærlighed for både natur og traditionel arkitektur. Så hvad tænker du, at vi bare... Jeg tænker, vi venter lige første omgang på Bobby. Hvorfor skal vi vente på Bobby? Altså, hun er på vej, siger hun. Ja, ja, men så kommer hun jo bare. Så skal vi først til at forklare hende det også, og så... Det gider du simpelthen ikke. Nej, jeg vil bare... Det er fordi... Jamen, okay. Ja, jeg tager mit... ja, prøv at gøre det lidt mindre krøllet, mit tøj, når jeg går ud. Ja, tag lige noget vand. Jeg skal lige noget vand i hovedet, og så... Ja, så... Ja. Pludselig bliver der koldt i bilen, og lyden af en susende vind lyder fra bagsædet. Hvor er vi henne? Kan I høre Boetius' stemme, men han lyder mistænksom. Jeg kan ikke lide det her sted. Nej, vi skal også hurtigt videre. Som du kan se derinde, ikke? Og med campingvognen, det var super fint, at vi fik ramt på ham, det andet hår. Det var tillykke med det. Unge damer, det var en perfekt plan at lokke hentehår ned i campingvognen. Vi kunne ikke have ønsket os det bedre. Jamen det var... Og han troede... Vi er kede af, at vi ikke nåede at advare, men I havde jo... Advare os? Unge dame, vi var da klar over at hente os til stedværelse i det øjeblik, I kørte ind på gårdspladsen. Jamen det er super. Det var så fint, og vi var rigtig glade for at se, at I fik ram på ham, fordi det er sikkert på... Han var jo åbenbart sådan noget... Han var jo sådan noget mega heks. Ja, vi var lidt bekymret. Så nu er der sådan en kæmpe heksekrig ude i det der hus. Heksehuset. Unge damer, nu er vi kommet til det punkt, hvor vi skal finde ud af, hvor vi nu skal tage hen. Verden står os åben. Der er ingen grænser, der holder os tilbage. Men ja, det er rigtigt. Det skal vi se over. Skulle I ikke tage videre? Boetius ser på dig med et så modigt ansigtsudtryk. Som du ser, unge dame, vi er her stadig. Ja, har I ikke fået løst jeres... Den moderlige herskerinde mener tilsyneladende, at vi seks skal slå pjalterne sammen lidt endnu. Men er det sådan noget, der ellers ville ske helt automatisk? Ja, naturligvis. Det er naturloven. Så vil man bare blive sodet, hvad I skal. Så er der noget mere... Hvad tror du, det er? Men lad os lykke dvæle i det. Vi burde feste over, at vi stadig er sammen. Alle seks. Og lad os så finde ud af, hvad vi skal fordrive tiden med. Og vi skal lige... Jeg skal sove, og vi skal lige snakke sammen. Vi går en lille... Det kan der være noget om, unge dame. Jeg er også endnu udmattet efter den voldsomme kamp. Jeg vil glide over, og så kan vi tale om vores fremtidsplaner, når vi alle er mere vågne. Men jeg bryder mig virkelig ikke om det her sted. Vi skal ikke blive her for længe ellers. Nej, vi er her heller ikke særlig længe. Så I lover mig, at I kører bort herfra. Ja, vi kører ikke for snart. Der er noget for uroligende og ubehageligt ved dette sted. Som jeg kendte det. Men jeg har aldrig været her før. Jamen, vi bliver herude på vejen. Campingvognen bliver herude. Vi skal lige ind. Unge dame, har du slet ikke fattet, hvad jeg har sagt? Jeg vil ikke have, vi holder her. I må bringe os et andet sted hen. Jamen, altså, brød. Du giver mig en ubehagelig fornemmelse af, at I kun er her for at genere mig. Er det rigtigt?
hvorfor skulle vi ellers holde her nu? Vi skal mødes med vores veninde Bobby bor her. Du ved hende Bobby, som vi hele tiden har... Bor hun her? Vringer Boetius skeptisk. Hun bor i nærheden. Vi har bare aftalt at mødes her. Men, fordi vi kender ikke Stålseng så godt. Men vi snakkes ved om lidt. Nu er I vel ikke ude på at narre mig, vel? Hvad skulle vi narre dig med? Det er jo en del af en narrestreg, at den anden ikke ved, hvad det går ud på. Men jeg kan godt mærke, når noget er ved at gå galt. Men jeg kan ikke mærke det samme, som du kan mærke. Og derfor, åh damer, burde I lytte til, hvad jeg siger. Husk på, vi er i samme campingvogn. Det, som er skidt for mig, er skidt for jer. Vi skal nok køre videre. Vi har ikke tænkt os at blive her. Godt. Nikker Boetius og ser gennemtrængende på jer. Så glider jeg over. Ja. Det var alligevel mystisk, hvorfor de ikke er... Altså, hvad skal der mere? Jamen, det var det, jeg lidt sagde, ikke? At han ved i virkeligheden ikke en ryv om, hvordan han kommer videre. Og han vil bare blive ved med ud på eventyr, og smadre politibetjente og røve ting. Altså. Nej, men så kan det godt være, at det bliver aktuelt med den der spiritist. Det tror jeg virkelig også, det gør. Men nu synes jeg, vi skal gå ind og snakke med sheriffen. Ja, jeg tænker, at vi går og snakker samtidig. På vej op ad indkørslen. Ja. Hvordan kommer man ind? Er der en kæmpe låge, vi skal igennem? Jeg åbner den tunge, knirkende støbejernslåge og træder ind i haven til Slutters hus. Foran jeg breder en velplejet græsplæne sig ud, omkranset af blomster blevet fyldt med farverige stavter og buske. Det er virkelig dejligt område. Altså, flotte hus og lækkert. Ja. Sidst du sagde det, der var på vej ind i en heksering. Men det var også en lækkert sted. Ved hoveddøren stopper jeg op et øjeblik og betragter de detaljerede udskæringer og de smedjers ornamenter, der pryder den tunge dør. Det føles som om huset byder jer velkommen med sin tidløse elegance og ro. Hvad står der noget på døren andet end Slutter? Der står bare Slutter på messingeskiltet. Jamen hvis der er sådan en klang, klang, klang. Dørhammeren er gjort af støbejern og formet som et ahornblad. Ja, dørhammeren. Inden længe bliver døren åbnet, og en stuepige viser sig i døren. Godmorgen, og undskyld, vi forstyrrer så tidligt. Hvem taler jeg med? Spørger hun smilende. Ja, jamen, jeg hedder Sue Delaney. Jeg hedder Sally. Sheriff Slutter. Vi har fået at vide det her. Han bor, og vi ved, at han har arbejdet rigtig længe. Undskyld, men lige et øjeblik, så lukker hun døren, og jeg kan svagt høre hende trippe bort fra den. Jeg tror, vi skal komme med en god forklaring på, hvorfor vi skal snakke med døren. Der bliver døren åbnet igen. Men denne gang er det en høj ældre mand med et langt hoved og skaldet is. Han ser myndig ud og ser på jer hen over de små briller på næsen. Kigger op på ham. Godmorgen. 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 Jeg kan forstå på stuepigen, at I søger min far. Ja. Hvis sheriff Slutter, ja. Jeg beklager meget, men han ligger for døden. Han kan ikke modtage gæster mere. Jamen, vi har godt hørt, at han desværre har det skidt, men vi ved, at han har brugt en stor del af sit liv på at efterforske den bande, som den gamle forbryder Fingeren var en medlem af. Og vi har nogle oplysninger, vi faktisk tror, han vil være interesseret i selv her på hans... Dette er et hus i sorg. Ja. Min far har ligget ved Vestløs i nu 3 uger. Og døden er alt, hvad han har i vente. Vi vil helst ikke forstyrres nu. Nej, og det kan vi godt forstå. Vi beder egentlig bare om en halv time. Måske, hvis vi må komme indenfor, så kan vi snakke med dig først om det. Så skal vi nok prøve at forklare. Ja. Den myndige mand tager sine briller af og ser på dig med et ærligt blik. Men hvad handler det der om? Vi har en historie, vi er rigtig... Kan du ikke bare starte for at sætte bort, John? Lyder en skarp ældre kvindestemme indenfor. I løbet af den sidste uges tid, der har vi oplevet... utrolig mange ting. Og vi er meget trætte på nuværende tidspunkt. Vi har skyndt os herhen, fordi vi hørte, at... Den myndige mand nikker. Vi ser også trætte ud. Ja. Men vi har virkelig noget på hjertet, og vi vil meget gerne dele det. Og alt respekt for, at manden er gammel og ligger for døden. Men vi har en masse viden. Hvis han på nogen måde viser, at han ikke ønsker at snakke med, så går vi med det samme. Min far ligger for døden og har ikke behov for mere viden om denne verden. Jeg tror vitterligt, at han vil være interesseret i at få det sidste rester af informationer. Karisma 23. Det er mig. Jeg kan godt lige klare den, hvis jeg bruger 2 fokus. Altså, jeg kan også tage den i stedet. Det må du gerne, for du har sikkert med sig. Jeg prøver samtidig at mærke, at er hans uvilje, er det netop mest på grund af, at det er hans far... der ligger for døden, eller er det ligger der noget andet? Sind 15. Jamen, den klarer jeg fint. Han er tydeligvis en mand, der opfatter det som hans ansvar, at hans fars død bliver så elegant og problemfri som muligt. Men så er det det, vi taler ind i. At vi kan godt forstå på. Hvis vi kunne være kommet tidligere, havde vi gjort det. Det er bare nogle oplysninger, vi først nu er kommet i besiddelse af. Manden med det lange ansigt tøver lidt, men lader sig overtale og åbner døren for jer. Meget vel.
Kom indenfor. Mm, prøv at med det absolut mest venlige, ja. Rolige smil. Og vise os fra vores belevende side. I træder ind i en stor entré med marmorgulv og høje træpaneler. En krystallysekrone kaster lys ud over rummet. Og en kvinde står ikke så langt fra jer, med armene over kors og et fornærmet udtryk i ansigtet. Men hun siger ikke noget. Det er min kone Clara, siger manden. Hun har ikke samme tålmodighed, som jeg har. Men det var vel også kun et øjeblik. Ikke sandt? Det var vel kun et øjeblik. Jo, absolut. Bestemt. Vi prøver at være til så lidt besvær som muligt. Her fører jeg op ad den brede trappe til første salen. På væggen er tunge portrætter i guldrammer med alvorlige ansigter, der synes at følge med blikket. Luften i gangen er kølig og dufter svagt af gammel træpolitur. Vi når frem til soveværelset. Rummet er tungt og dystert, med velurgardiner trukket fra vinduerne, som kun lader et svagt lys slippe igennem. Helt glas, ja. Og luften er fuld af støv, der danser i de få lysstråler, man kan se. En kæmpe seng med udskårne søjler og et mørkt sengetæppe dominerer værelset. Alt emmer af en svunden tid, og der hviler en tyngde i rummet, der gør det svært at trække vejret frit. Kan vi se, om det er, om han fejler noget, eller om det blot er alderdom? Vi går tættere på og kan straks se en svækket mand af alderdom, der ligger roligt og sover. Herfra kan I også se et bord ved sengens side, der står en petroleumslampe, en stabel noter og papirer, samt en række medicin og pilleglas. Ja, vi skiver lige det. Noterne og papirerne handler tydeligvis alle sammen om fingeren. Om fingeren og banden. Og hans bande. Min far er i den høje alder af 107 år. Det er helt fantastisk alder. Han har levet et godt liv. Et langt liv. Er han vågen? Han sover tydeligvis og trækker vejret meget svagt og langsomt. Sådan har han ligget de sidste 3 uger. Så han har heller ikke fået vådt eller tørt? Sygeplejeren har sikret, at han har fået den nødvendige næring. Ja. Jeg tror, vi vil prøve bare at snakke til ham, og så håber han hører der, hvor han er i den tilstand, han er. Jeg vil overlade jer til ham i nogle minutter. Tak. Hvis han ikke vågner, så har vi i alle tilfælde prøvet. Så forlader han jer og lukker døren efter sig. Der bliver helt stille, som om tiden er gået i stå. Ja. Er der nogle stole ved siden af sengen, man lige... Der står flere stole ved sengens side. Og vi trækker dem over. Hvis du begynder at fortælle, så kigger jeg lige i de der papirer der. Jamen, jeg tror, til den her... Jeg tror, jeg tager hans hånd. Sheriff slutter. Vi er på besøg. Vi er Sue og Sally, og vi kommer med nogle oplysninger om fingeren, som du har jagtet. I det øjeblik, du nævner fingeren, bemærker I, hvordan hans ene hånd pludselig knyttes til en knytnæve. Ja, du skal bare blive ved. Vi har fundet ud af, at han går igen. Fingeren, han er som et genfærd. Og han spørger i vores campingvogn. Han er faktisk meget tæt på. Sind 21. Dobbelt 5. Med en fokus kan jeg godt klare. Jamen, så jeg snakker videre og fortæller, hvad der er sket. Vi stoppede ved det fængsel, hvor det viste sig, at fingrene havde været indespærret. Pludselig åbner han øjnene. Og I bemærker straks et svagt glimt af vilje i det ellers døde blik. Er der et glas vand ved siden af? Der står et glas vand og en kande lige ved siden af på bordet. Jeg skynder mig at hælde noget vand op til ham. Lidt vand? Lidt vand. Hans tørre læber bevæger sig. I må hjælpe mig op. Ja, ja, jeg prøver at løfte hans hoved lidt. Vi hjælper ham op, og han drikker lyst det der vand. Lidt tørre med serviet. Tør i halsen? Ja, det kan jeg godt forstå. Da han har drukket, vender han ansigtet og ser på jer med et drevent blik. Hvem er I to? Jamen, det er Sue. Jeg hedder Sally. Vi er i virkeligheden bare nogle tilfældige rejsende, som har fået besøg af fingeren og hans kammerchukker i genfærds. Alle fire. Fingeren, brækjern, mønten og sprit. De er lige ude i campingvognen, ude på vejen. De er rent faktisk lige ude på vejen. Her? Nu? Ja, ja. Men alle går igen. De genfærd alle sammen. Naturligvis. Deres onde gerninger holder deres fortvivlede sjæle fast i denne verden. Og de kan ikke forlade den, før de har angret. Men det kommer ikke til. Det vil de aldrig gøre. Og det frygtede jeg, at du ville sige. Ja. Kan I høre dem? Jægerens hunde. De gør efter mig. De kalder på mig. Jeg skal til de evige jagtmarker. Men jeg kan ikke drage derhen endnu. Så længe fingeren og hans bande er fri, levende eller døde, er jeg bundet til denne verden. Det er mit uafsluttede livsmål. Kommer du til at gå igen også? Den gamle mand griner. Det virker næsten ondskabsfuldt. Nu har I givet mig grund til at dø. Sørg for, at I holder med jeres campingvogn i nærheden ved midnat.
så skal I se. Altså ud på vejen er godt nok, eller skal vi ind til huset? Bare hold ud på vejen. Det er tæt nok. Du kan nå derud. Det skal nok få de mordere til at angre. Oprigtigt. Han griner for sig selv. Okay. Jeg håber, det er rigtigt, Janus. Snart efter falder han tilbage i puden af ren udmattelse. Nej. Jamen, jeg tror, det er fint, han har fundet ud af nu. Vi skal bare blive derude, og så tror jeg, han går ud og... Jeg håber, rykker dem rundt. Lad gå det op for jer, at han er død. Nej, vi ringer. Er der en klokke, man kan trække i? Der hænger en klokkestreng lige til højre for sengen. Den første, der kommer ind, er sygeplejeren, og lige bag hende kommer manden med det lange ansigt. Jeg slipper en tånd og drykker sådan lidt tilbage, som om jeg ikke har rørt ved ham. Sygeplejeren tager den gamle slutters puls og ligger bekræftende til manden. Jeg træder tilbage. Han begyndte at grine, og så åndede han ud. Og nu han sad ud, som om han smiler lidt. Vi må hellere forlade huset igen. Ja. Vi... Følg med. Vi skal ikke stå i vejen. Manden følger jeg helt ned til døren, mens en række familiemedlemmer kommer ud fra stuerne og bevæger sig mod soveværelset. Snart efter står I atter udenfor i den friske morgenluft. Hvad tror du, der sker nu? Svæver han så bare direkte over i... Ja, men... Hvor lang tid går der før sådan et... Jeg ved det ikke. Det er dig, der har læst om det. Hvor lang tid går der? Nu skal du høre. Ja. Okkultisme 15. Du får 17. På druidernes tid voksede en nådeløs pige op, der grundlagde en af de frygteligste kulte i historien. Hun ville være heks af dødens dæmon, men da hun ikke fik lov, skabte hun en kult, hvor hun overtalte unge piger til at begå selvmord. Mange tusinde unge piger tog livet af sig selv dengang, og kultlederen blev jaget af druiderne overalt. Men hun var dygtig og undgik sine fjender. Til sidst stod hun bag så mange selvmord, at dødens dæmon tilbød hende at blive Skarakia til gengæld for at stoppe sin kult. Dermed blev Lucia selvmordernes dæmon, og da hun, som Skarakia, trådte ind i åndeverden, så hun nattens dæmon Ondgul og forelskede sig i ham. Hver nat kommer hun til ham og er hos ham og hans kolde hjerte. Og hver nat åbner Ondgul sine porte på vid gab, så Lucia kan komme ind til ham. Derfor er det altid lettest for de døde at besøge de levendes verden om natten. Så det skal først være midnat. Og nu er det jo morgen, og det kommer til at gå en hel dag, før han går igen. Men hvorfor skulle han gå igen? Altså, hvad har han gjort af frygtelige ting? Han har ikke gjort frygteligt. Han har bare han mangler, ikke løst. Lige præcis. Han bliver holdt her, fordi det lykkedes ham at... aldrig. At... Ja, præcis. Og hvad var det, der aldrig lykkedes ham? Fordi få ramt de... på fingeren og få fanget ham. Skal vi bare gå ud i bilen? Så hører I ringeklokken fra en cykel. Og hen over den lave mur kan I se Bobby komme cyklende på sin røde cykel. Så hun bor nok ikke så langt væk. Gå ud, vinker Bobby. Hun vinker ivrigt og smiler til jer, da I træder ud på vejen. Ej, det er jo fuldstændig mærkeligt. Altså, det er jo det her øjeblik, vi har glædet os til. Og nu kommer, og samtidig så virker det jo... Sådan overskygget alt muligt andet. Ja, lige præcis, og det er bare det helt forkerte tidspunkt. Men Bobby virker super glad. Ja. Hun vinker med store armbevægelser, da hun springer af cyklen og stiller den op ad et træ. Hun er helt forpustet, da hun har hende til jer. Hvor er det bare dejligt at se jer. Ej, det giver alligevel lidt energi. Jeg har ventet så længe på jer. Ej, hvor er det godt at se dig. Bobby, det er godt at se dig. Men nu bliver jeg altså nødt til at fortælle, hvorfor skulle vi mødes her? Det er jo sheriffens hus. Ja, Ampua, det er den sindssygeste historie. Du har jo fået brudstykker. Jamen, jeg har allerede fået en sindssyg historie. Ja, men den bliver mere vild. Wow. Udbryder Bobby, da hun ser nærmere på campingvognen. Ja, den er godt nok lækker. Ja. Hun går hen for at åbne døren. Og du skal ikke gå ind, og du skal ikke gå ind. Nej, ikke nu. Hun standser i sin bevægelse med hånden på dørhåndtaget. Hvad? Hvorfor må jeg ikke se det? Okay. Det må du lige om lidt. Som sagt, historien bliver vildere. Kan vi ikke tage hjem til dig, eller bor du ind? Jeg kan ikke huske, hvor du bor her, bor du tæt på? Min lejlighed ligger lige ved Venstrekanalen. Det er lige på den anden side af Skovlund. Det er ikke så langt derfra. Kan vi ikke gå hjem til dig? Gå afstand. Jeg kunne virkelig godt bruge en kop. Kan vi ikke bare tage bilen? Jo, det kunne vi godt hække den af. Altså. Jamen, så sætter vi lige cyklen ind i campingvognen. Nej. Du får historien. Ja. Nej. Det er... Bobby standser op, sætter hænderne i siden og ser på jer med hovedet på skrå. Du synes jeg altså, I to er mærkelige. Prøv at høre, sæt din cykel op af campingvognen. Du kan låse den fast til den, hvis du vil det. Og så tager vi lige bilen. Men vi skal da have campingvognen med. Nej, den skal lige blive stående her. Jamen, den må slet ikke stå her. Det kan være, den bliver hentet af politiet. Nej, de er travlt. Bobby sender et blik mod himlen og smiler opgivende. Ja, okay, hvis I siger det. Men lad os nu finde et sted, hvor I kan fortælle mig det hele. Da I skrev om genfærdet første gang, der lød det altså sådan helt hyggeligt. Jamen, det var også nogle regning. Bobby, ved du, nu kører vi lige hjem til dig, så får du helt historien. Alt det mærkelige. Det er sådan, det skal lyde. Kom. Bobby åbner døren til bilen og springer ind på bagsædet. Og så hægter vi bilen af. Kører ud af Skovlund og ned mod Vinternkanalen. På vejen passerer I frodige parker, hvor træerne svejer i vinden.
De ser gamle bygninger med udskårne facader og små butikker, hvor folk travlt går ind og ud med indkøbsbord. Øen er endnu ved at vågne til live, og solens tidlige stråler giver alting en gylden skær. Da jeg når frem til Vensonkanalen, skinner vandet i kanalen roligt under de gamle stenbrud. Jeg parkerer bilen og følger Bobby op ad den smalle, slidte trappeopgang op til tredje sal. Trinene knirker under jeres fødder, og væggene er dekoreret med gammel tapet, der har set bedre dage. Bobbys lejlighed er lille, men yndig. Den består af 2 værelser, et hyggeligt køkken, et kompakt bad og en lille altan med udsigt over gaden. Sollyset strømmer ind gennem vinduerne og fylder rummet med et varmt lys. Fra altanen kan I se ned på den livlige kanal, hvor folk spacerer langs vandet og små både stille glider forbi. Ej, hvor er det fint. Ja. Hvor længe har du boet her? Jeg fik den 1 måned, lige før afslutningseksamen. Det var ret heldigt. Det er så virkelig dejligt sted. Se det her. Hun peger mod hjørnet, hvor der står en rygsæk og en kuffert. Jeg har pakket til turen. Jeg er så klar. Ja. Ej, hvor er det godt. Det er så fint. Et bad? Ja. Og noget morgenmad? Er der et sted nede, man lige kan hente? Hvis I to nu hopper i bad, så smutter jeg ned efter morgenmad. Ja. Kan vi ikke bare gå ud og spise? Ja, det kan vi også godt. Så kan I tage et bad bagefter. Jeg er også ved at revne midt over af nysgerrighed. Det gør vi. Det tør jeg godt. Det gør vi. I forlader Bobbys lejlighed og går ned ad den knirkende trappeopgang. Ude på gaden mærker I den friske morgenluft, og Bobby fører jer gennem byens snævre gader, forbi små butikker og bagerier med duften af friskbagt brød. I drejer ned ad en smal gyde, der fører ned til en lille baggård, hvor blomster i alle farver hænger på husmurene, og små lygter hænger ned på træerne. I midten af gården ligger der en lille café med træbord og stole. Caféens dør står åbne, og dæmpet musik blander sig med lyden fra kaffemaskinen. Bobby smiler og peger på et bord i hjørnet, hvor I kan sætte jer. Da jeg bestiller morgenmad, tager hun ordet. Nu bliver I simpelthen nødt til at fortælle mig det hele. Okay, jeg ved ikke, hvor meget af det, du har hørt. Vi er begyndt at samle spøgelser sammen, ikke? Jeg ved, det spøger i campingvognen, og jeg ved, at der vil så kommet flere genfærd til. Ja, vi fandt jo ligesom ud af, at han var sådan en bandeleder, og det var banden, han ville samle. Og han blev ved med at snakke om det her sidste bandemedlem, der havde forrådt dem alle sammen, som han skulle have hævn over. Og så tænkte vi jo, det vi snakkede. Samtalen bliver lang. I får spist morgenmad og drukket flere kopper kaffe, før Bobby ikke har flere spørgsmål. I nævner ikke noget om de 2 betjente, der døde, men ellers fortæller I en alt, hvad I har oplevet. Så vi skal altså have genfærdene ud af campingvognen, før vi kan komme afsted. Og I tror, at genfærdet af den gamle sheriff vil komme og gøre noget ved dem i aften ved midnat. Det lyder altså alt for vildt til at være sandt. Der er intet af det, vi siger, der ikke er det pureste sandt. Jamen, det var da ikke sådan ment. Naturligvis tror jeg på jer. Det er bare den vildeste historie, jeg nogensinde har hørt. Ja. Jeg tænker da, jeg skal skrive en afhandling om det her. Det er så spændende. Det skal du, helt sikkert. Det er altså ny viden på det. Men jeg håber virkelig, planen med sheriffen virker. Ellers er jeg altså parat til at rejse afsted med genfærd. De skal ikke komme her og ødelægge min ferie. Nu ser vi lige, hvad sheriffen kan. Som du ved, så er det jo først ved midnat, at nogle spøgelser opstår. Så ellers... Som jeg ved, udbryder Bobby. Det ved jeg da ikke en hat om. Det gør jeg heller ikke, men vi nikker bare nu. Ja, du har sikkert haft et semesterfag om det. Ja, det har hun nemlig også haft et semester. Det var et af mine sidefag. Jamen, det har du altid lige haft. Sådan var det også altid, da jeg boede i Bakkesø. Jamen, jeg tog mange sidefag. Men så er vi lige nødt til at vente til midnat, og så se, om Sheriff Slutter bliver genfærd, om han kan gøre noget ved dem. Jeg har en god idé. Vil du ikke vise os noget af byen her? Det kan jeg da godt, smiler Bobby. Så trisser vi rundt i bilen. Så nu bruger vi noget tid på at lave sådan nogle ferieting. Så er man hen. Der er virkelig mange smukke steder, jeg kan vise jer. Så hvad er det første, du vil vise? Først vil jeg vise jer domkirke. Ja. Det er virkelig en smuk kirke, og parken omkring den er helt fantastisk. Okay, ja. Klokken er lidt over 12, da I forlader caféen og følger Bobby ned til domkirken, der rejser sig majestatisk mod himlen. Kirkens gotiske spir og farvede glasvinduer imponerer jer, og Bobby fortæller om dens historie. Og indenfor føler I den kølige luft og den stille atmosfære, der er præget af 100 bønner og hemmeligheder. I stopper op ved de smukke mosaikker og lytter til klangen af orgelmusik, der øver et sted i baggrunden. Næste stop er byens botaniske have, et fredfyldt sted med en overflod af eksotiske planter og blomster. Bobby guider jer gennem de snoede stier, der fører til små damme med åkander og træbroer. I beundrer orkideerne i drivhuset og sidder et øjeblik på en bænk, hvor I kan høre vandfaldets risten. Solen står højt på himlen, havens duft af blomster og frisk jord fylder jeres sanser. Og da I har set nok, følger I Adderbobby gennem gaderne, denne gang mod byens kunstmuseum. Det er meget sjovt i forhold til, at nu har vi været på sådan noget... Altså, små hyggebyer. Små hyggebyer, ja. Noget landlige distrikter i så lang tid. Ja, det er sjovt, så mange, altså, så meget forskel der er i det her land på... Altså de her nye kolossbyer, og så det der ude for landslovret. Det er egentlig meget rart at være i en by igen. Jeg har altså tænkt meget over, hvor vi skulle køre hen, når I kom. Hvor vil du hen? Jeg vil gerne se de små byer.
Men jeg vil altså rigtig gerne se havnebakken. Det er også havkammen. Ja. Ja, ikke? Og så kunne vi se havkammen. Og Plankatårnet, det er verdens største lufthavnstårn. Det er 400 meter højt, og det har 12 broer. Man kan tage en eller anden, altså med, have lidt en rundtur i havkammen. Kan man det? Er det farligt? Det er jeg sikker på, man kan. Men der er vist noget mere, der ligger et evigt uvær ude på havkammen. Så man kan vist ikke komme ret langt ud. Du tænker bare sådan en turisttur, hvor sådan en krydstogtskib. Jamen det kunne også godt være, at man kunne. Eller der må da også være færger, hvor man kan køre campingvogn med ombord eller sådan. Åh, det kunne være fedt. Så kunne vi sejle til Wittenvald, Kurien eller Nauglerfhavn. Hvor længe har du taget fri? Jeg har taget fri i 2 måneder. Jamen det passer også meget godt med, at vi er 2-3 måneder. Man kan altså komme langt omkring med 2 måneder. Jeg bare kan se noget, der er sådan helt anderledes. Med andre kulturer. Altså, ja. Det kunne jeg godt tænke mig. At snakke med folk. Ja. Ja, mystiske andre mennesker. På det tidspunkt er det kommer jeg til byens kunstmuseum, hvor jeg tilbringer eftermiddagen med at udforske de imponerende samlinger af malerier og skulpturer. Og beviser jeg sine yndlingsværker og deler spændende anekdoter om kunstnerne. I taber næsten fornemmelsen for tid, mens I går fra rum til rum og betragter de kreative mesterværker. Timerne går hurtigt. Solen begynder langsomt at synke ned mod horisonten, da I endelig vender tilbage til Bobbys lejlighed og får et eftertragtet bad. I har hygget jer hele dagen, og føler jeg beriget af de mange indtryk og oplevelser, Bobby har delt med jer. Jeg har lidt lyst til at tage ned og se, hvad der sker med campingvognen. Vi bliver nødt til at se til den. Det kan jo også godt være, at de har flyttet den i mellemtiden, og så kommer han jo ikke til at kunne hoppe over. Nej. Altså, men lad os gå ned og kigge. Jeg er så meget med, udbryder Bobby. Hvor er det vildt, vi skal ud og udspionere genfærd. Så forlader I Bobbes hyggelige lejlighed og begiver jer ned ad den smalle trappe op. Udenfor er skumringen faldet på, og ved Windsor-kanalen, hvor bilen står parkeret, spejler gadelygterne sig i vandet. Sue tager rattet, Sally du sætter dig ved siden af, og Bobby sætter sig ind på bagsædet. Motoren starter, og I kører gennem de smalle gader, nu badet i aftens blålige skær. Det var ikke længe før I når Skovlund, hvor sheriffens hus står mørkt og dystert under høje ege og elmetræer. Skyggerne fra trækronerne gør stedet endnu mere uhyggeligt i aftenmørket. Er der gadelamper her? Der er få gadelamper, lige nok til at man ikke går i totalt mørke. Det skal helst være sådan tæt på midnat, ikke? Klokken er lidt over 11. Vi skal have en time til at gå, det er altså lang tid. Vi skal finde et godt sted, hvor det er, vi kan holde øje. Så vi scouter lidt området og ser. Men altså, kan vi se campingvognen? Og så går det op for jer, at campingvognen slet ikke står på sin plads længere. Åh nej, udbryder Bobby. Det var jo det, jeg sagde. Den er blevet flyttet. Nej, jeg tænkte, det nok blev derfor. Det er det der fise fornemme måde. Men det kan jo være, politiet har været hentet. Så skal vi i en ruf have hentet den igen og stille den tilbage. Hvad sker der, hvis det er... Altså... Jamen, det tror jeg, det er politiet, der har gjort deres arbejde. Hvor er der en politistation? Der ligger en ikke så langt derfra. Men vi kan altså ikke få fat i den nu. Ja, men det, man kan jo komme og vise, at man ejer den, og så får man den udleveret igen. Du får sikkert en bøde for at parkere den ulovligt. Men det vil jo ikke... Men det er jo vores camping. Ja. Og sige, vi er kommet til at parkere vores campingvogn et forkert sted. Vi kendte ikke byens regler. Vi er kommet til. Ja. Nå, men altså, vi kendte ikke byens regler, og nu er de fjernet den, så vi vil høre, om de har taget den. Jamen, det er slet ikke det, jeg mener. Klokken er mange. Vi kan nok først hente den i morgen. Vi er nødt til at finde den. Okay, sukker Bobby. Der er kun 2 politistationer i byen, der har åbent på det her tidspunkt. Den nærmeste, det er den ved hovedbanegården. Ja, og så kører vi hurtigt. Og så drønger du gennem natten, Sue, mod Stalsengs bymidte og hovedbanegården. Gadelampernes lys flimmer over vejen, men heldigvis er natten som fikken sparsom. Bobby dirigerer dig hele vejen. Tag den næste til venstre, og så drejer du til venstre ned ad en smal gade. Hold til højre her, fortsætter Bobby, og du manøvrerer bilen gennem snævre gader, hvor neonlys fra natklubber giver gaderne et surrealistisk skær. Sving til venstre ved lyskrydset, instruerer Bobby, og så krydser I ind over en bred boulevard. Der, det er hovedbanegården, og der er politistationen. Bobby peger, og du bremser op. Godt, vi går ind og tager vores mest uskyldige og lidt naive smil på. Så forlader I bilen, og sammen træder I ind på politistationen. Der står en kvindelig betjent inde bag skranken. Hun ser på jer med en udtryksløs mine. God aften. Hvad kan jeg hjælpe med? Vi kom på besøg fra Bakkesø. Vi kom med vores campingvogn, og jeg tror, vi kom til at parkere den et sted, hvor vi ikke må parkere den, og nu er den væk. Så jeg tænker, det er nok, fordi den er blevet fjernet. Vi håber i hvert fald, at den er blevet fjernet på tid, og ikke er blevet stjålet. Og ikke stjålet. Er det noget, man kan undersøge et sted? En campingvogn. Det er ikke så tit, det sker. Et øjeblik. Hun griber telefonrøret på bordet og drejer et enkelt nummer på skiven. God aften. Det er Dolly Hopper hernede fra Banegårdsstationen. Jeg skulle bare høre, om I har indhentet en campingvogn. Et øjeblik tager hun røret ned for øret og ser på jer med et smil.
Hvad var det for en campingvogn, I har mistet? Det var en Basta 500. Så tager hun røret op til øret igen. Helt ny, fin en. Du havde helt ret. Ja, de står her nu. Naturligvis. Det skal jeg sige til dem. Så ligger hun røret på og vender sig mod jer. Jeres campingvogn blev hentet kl. 17.31. Den er nu opmagasineret på politiets aflukkede parkeringsplads. De åbner først i morgen. Hvorhen er det? Hvor kan vi hen? Hvor er det, vi skal hen i morgen? Det ligger på afvejen 106. De åbner kl. 8. Og husk at medbringe identitetskort. Tusind tak. Klar. Så kommer I til at betale en bøde for ulovlig parkering. Bliver det dyrt med den bøde? 5 Weimar. Sådan er det. Ja, ja. Til en anden gang, hvor må man så parkere sin campingvogn? I kan parkere campingvognen på de officielle pladser, der er reserveret til store køretøjer. De findes ved byens udkant og tæt ved stationen. Undgå at parkere i boligområder eller på gader med parkeringsforbud. Hvis I er i tvivl, er det bedst at tjekke med de lokale regler eller spørge nærmeste parkeringsvagt. Der er også en korttidsplads ved havnen, hvis det er nødvendigt. Tusind tak for hjælp. Ja. God vagt. Politibetjenten nikker uden at svare, og snart efter står I atter ude på gaden i den varme sommernat. Nu må vi jo stjæle den jo. Altså, nu må vi jo hente vores campingvogn. Det havde jeg slet ikke overvejet. Nej, men det vi må. Bliver vi nødt til at stjæle vores campingvogn? Ja, nu skal vi stjæle vores egen campingvogn. Kom. For at få den tilbage igen til midnat? Ja. Fordi vi kan ikke bare vente til imorgen? Nej. Okay. Kom. Okay. Bobby, nu må du vælge, om du vil være med eller ikke. Det er okay, hvis du lige sidder den her. Sue siger, du skal spise gårdsneglen. Mener I virkelig, vi nu skal bryde ind hos politiet? Udbryder Bobby lettere og rystet. Nej, det er ikke politiet. Det er jo på parkeringspladsen. Jamen, det er jo politiets parkeringsplads. Lad os køre ned og se, hvordan der ser ud. Ja, og der er jo lukket nu. Ja. Der er ingen mennesker. Og det er jo vores. Mm. Hvorfor kan vi ikke vente i morgen? Det skal du ikke begynde for. Begynde at stille flere spørgsmål. Ej, jeg synes bare, det er lidt sjovt, ikke? Hun er lidt sjov. Kom, du skal være med i vores lille bande. I sætter jer ind i bilen, og så kører jeg afsted gennem startseng. Byens lys svinder hurtigt, så vi bevæger jer væk fra bymidten. De tætte gader og oplyste butikker forsvinder, og i stedet møder I mørket og den stille nattetrafik. Højhusene og de moderne bygninger bliver til lavere bygninger og enkeltstående huse. Efter en stund når I afvejen nummer 106, og det viser sig, at politistationen er en lille etagers bygning, der ligger afsondret i forbindelse med en stor parkeringsplads. Området er indhegnet og har både bum og bemandet vagthus ved parkeringspladsens indgang. I parkerer et stykke derfra og træder ud i natten. Er der en eller anden vej derind, eller er der kun en? Det er svært at se herfra, men I kan tydeligt se jeres campingvogn bag hegnet, som er den eneste blandt en masse dyre biler og nogle lastbiler. Vi kan jo godt lige gå en tur udenom. Vi ser lige, hvor høj er hegnet, og vil man kunne komme igennem et andet sted? Og... Hegnet omkring parkeringspladsen er 3 meter højt. Og det er sådan noget trådhegn? Og så er det udstyret med pigtråd, snoet hele vejen rundt ved toppen. Så man kan ikke bare gå ind? Ikke ved at kravle over hegnet, og heller ikke ved at benytte den bemandede indgang. Men endnu længere nede kan I se endnu en indgang med en bum og et vagthus. Men det er lukket af af jernnetsport. Kan man bryde en lås op der? Det kan man nok, men det ser hårdt ud. Det er bare spørgsmålet, om vi vil prøve at være sådan lidt hemmelige snuldige, eller om vi skal hen og snakke med en og prøve med en eller anden vagt. Altså jeg, det er lige før, jeg hellere bare vil prøve at bryde ind. Man kunne godt gøre begge ting på en gang, ikke? At den ene er at gå hen og snakke med vagten, og den anden... Det er dig, der under lås. Det er dig, der kaster noget. Ja, så du snakker med vagten, og om ikke andet... Så kan du i hvert fald distrahere ham, så hvis det ikke lykkes... Ja. Jeg tror, det er en god plan. Ja. Tror du, han gider at høre om nogle af de der semestre omkring spøgelser? Nej, det tænker jeg faktisk overhovedet ikke, at han gider. Men jeg tænker, at det er vigtigt, at du prøver at gøre opmærksom på, at... Jeg er totalt dum og naiv. Skal vi være to, Bobby? Skal vi... Nej. Skal jeg bare gøre det? Bobby ser nervøs på dig. Jeg er nok ikke så god til at stå og lyve over for en betjent. Er du god til at diagnose? Hvad er du god til, Bobby? Jeg har da forstand på teknologi. Ja. Godt. Så går du med Kom. Vi skal jo have bilen ind, så først skal vi... Bilen ind. Ej, eller også så skal du overtale fingeren til at sejle ud uden... Det er rigtigt, så hvis vi kan få kontakt til ham, så kan han jo... Ja, men han vil nok ikke flytte den tilbage til Bøgestien, fordi det synes han var et dårligt sted. Nej, så det er virkelig... Så det kan være, at han bare lige vil flytte den ud til bilen udenfor. Sanse 8. Ja. Ja, 19. Da bemærker I, at lyset i campingvognen pludselig bliver tændt. Hej. Vagten opdager det også. Han lægger avisen fra sig og rejser sig. Er han vagten politibetjent, eller er han bare sådan? Han er en politibetjent. Ja, så nakker de ham. Lige præcis. Det er lige, Så åbner vagten døren i vagthuset og spacerer over mod campingvognen. Hvis vagten har forladt sin post, så er det nu. Altså, nu løber vi bare. Så er det den vej ind, for der skulle du ikke bryde ind af noget. Og så nu løber vi, og så kan vi altså bare gemme os i skyggerne. Så er vi derinde. Så finder vi ud af, hvordan vi kommer mellem ud senere. Mellem bilerne. Ja. Jamen, så løber vi ind efter vagten. Så lister jeg mod indgangen og sniger jeg ind under bommen, mens vagten går hen mod campingvognen. Snille, sygt. Det var ikke svært. Ja, 12. Ja.
bommen, kan man løfte den af, så den er hurtig på en eller anden måde, eller er der lås på bommen? Eller? Den skal hæves via et håndtag inde i vagthuset. Altså elektrisk? Ja, den er automatisk og elektrisk styret. Jamen, altså, om de løfter den 20 cm over jorden, eller en meter over? Ja, det burde ikke være. Nej, det burde ikke. Det kan ikke. Vi går altså imellem bilerne, ikke? Vi sniger jer ind mellem bilerne med Bobby bagerst, der ikke er helt tryg ved situationen. Snitte 14. Jeg er ikke lige der. 16. Vi skal altså købe noget farmika, det kunne være smart. Snart når I frem til jeres campingvogn, et sted, hvor I kan stå skjult bag en lastbil. Betjenten står derhenne, og I kan høre, han banker på døren. Et øjeblik er der stille. Alt I kan høre, at den blide nattevind, der suser mellem bilerne. Så bliver campingvognsdøren åbnet, og I hører et rædselsfuldt skrig, der runger ud over parkeringspladsen og får det til at løbe koldt ned ad ryggen på jer. Send 18 eller mist en syg. Den klarer jeg. Ja. I det øjeblik falder betjenten om på jorden, og I kan høre genfærende grine højlydt indenfor. Men jeg håber bare, at de gjorde deres ansigter uhyggelige, så... Jeg kigger lige på Bobby. Bobby står med åben mund og stirrer på det sceneri, der lige har udspillet sig foran hende. Er han død? Nej, de er skræmt, når han er besvimet højst. Var det genfærende? Nej, det var det, Sue sagde. De er ikke altid hyggelige, men prøv at... Men du kan høre, at de sidder og griner derinde nu. Ja. De synes selv, at de er nogle fanskæld. Ja, og de kender os, og de ved, at du er vores veninde, så kom. Hun følger jer tøvende med bange øjne rettet mod campingvogn. Kan du ikke lige hælde noget alkohol ud over ham, der betjente den, så det ser ud som om, han måske har drukket lidt meget, eller glik flaske ved siden af ham? Brændt en god idé. Her, Bobby, tag lige en tår. Bobby griber flasken uden et ord, og tager en ordentlig slurk af den. Bedre? Ja, det var bedre. Og resten hælder jeg ud over ham, og så hælder flasken i orden på ham. I det øjeblik kommer Boetius svævende ud gennem væggen på campingvognen. Længere. I hører Bobby kvæle et skrig, og hun vakler et skridt baglæns, før hun får styr på sin krop. Aløjsa, de unge damer. Og hvem er det lamseben, I har taget med til mig der? Ja, det er så Bobby. Vi kommer for at redde jer. I er blevet spadet inden af politiet. Nå, skal vi flyve? Boetius ser hånligt på dig. Redde os. Ingen har nogensinde skulle redde fingeren, og da slet ikke, når det handler om en flugt. Nej. Politiet hentede os, og vi besluttede at sove færdige, før vi ville hævne os på dem. Men hør, hvor bilen? Den er ude på vejen. Ja, vi kunne ikke komme ind over bum. Så lad os få den campingvogn ud til den bil. Ja, skal vi ikke. Med et klips åbner en campingvognsdør og svæver selv ind sammen med. Derinde sidder de tre andre genfærd, og Bobby standser op i døråbningen med et rystet blik. Cigarrøgen hænger tykt i luften, og der stinker af whisky. Hej. Råber de alle tre. Det er Bobby. Det er vores veninde. Jamen, det er jo rigtig genfærd, siger Bobby mest til sig selv. Ja, det er så sprit, det der. Hun er den første, vi samlede op. Så er det brækjern, og det er så mønten. Kom ind lige ind, forlomseben, siger Boetius og vinker Bobby indenfor med sin finger. Uden at vide det, træder hun helt ind og ser rundt på jer alle sammen. Dem, du ser her, det er kammersugerne. Ja, det er kammersugerne samlet. Kammersuger, vi har en opgave foran os. Vi skal løfte denne campingvogn over hegnet og bort fra dette sted. Kom så. Den er lige derude. Ja. I det øjeblik svæver de alle fire ud af campingvognen og fordeler sig rundt om den. Kort efter mærker I, at campingvognen løfter sig fra jorden. Ja, Bobby, du skal kigge ud af vinduet. Ja, jeg slukker lige lyset, så der ikke er en flyvende campingvogn. Jeg slukker lige lyset. Ja. Du slukker lyset, og I kigger ud af vinduerne, mens campingvognen svæver over det 3 meter høje hegn og lander lige bag bilen, så I kan høre klikket fra krogen, da den hægtes på. Boetius er den første, som vender tilbage indenfor. Så er den ordnet, unge damer. Nu kan I gå over i bilen og få os væk herfra. Og så sætter vi os ud i bilen. Da I kommer ud i bilen, er Bobby den første, som siger noget. Løftede de virkelig bare campingvognen og fløj den hen over hegnet? Ja. Det var slet ikke sådan, jeg havde forestillet mig at have genfærd. Da I skrev om det, lød det som om, det var en slags venskab. Nej. Prøv, det var også min tanke på det tidspunkt. Og så var det der, vi tog en drejning. Da de begyndte at slå... Ej, det tager vi på et andet. Det tager vi... Ja, vi kører. Vi kører dermed. Vi kører tilbage. Vi har lidt travlt. Og du tror ikke, at vi bliver stoppet lige om et øjeblik af et gespenst, der siger, der skal vi ikke. Nej, jeg tror lige nu... Du ved godt, hvad han gjorde sidst, da det var, at han ikke synes vi skulle køre den vej. Og ellers er der en af os, der skal sidde derom og holde festen i gang. Altså, jeg kan godt gå op og bare... Ja, går du tilbage og socialisere? Bobby, kom. Vi går om til spøgelserne. Skal vi over til genfærdene igen? Jamen, du har hele tiden snakket om, og lige nu er de i super godt humør, så det er det bedste tidspunkt at hilse på dem. Bobby smiler skævt til dig. Det er også lidt uhyggeligt, men hvis I har kunne leve med dem, så kan jeg vel også. Ja, det skifter lidt. De kan gøre sig ret uhyggelige, og så giver de mere stille og roligt. Hun nikker, og I træder ud af bilen. Hey,
Er der plads til to omkring bordet? Det er jo den unge dame og lamsebenet, udbryder Boetius. Kom her en lamseben, sæt dig ved siden af mig. Han vinker Bobby hen med sin finger, og hun sætter sig ved hans side, mens han gramser hende på låret. Hun kan ikke mærke det. Nej, fordi han går sådan lidt igennem låret. Så du starter bilen, kører ned ad afvejen og drejer af ind til Skovlund mod Bøgestien. Og imens sidder du særlig sammen med Bobby inde i campingvognen og forsøger at distrahere genfærdene, så de ikke opdager, hvor I er på vej. Jeg prøver at holde stemningen højt og drikke lidt nede. Og... Stemningen er høj. Der bliver drukket whisky, så det plasker ud over det hele, og der bliver pulset cigarer, så genfærdene næsten går i et med røgen. Jamen, det er fint. Boetius er i et lunefuldt humør. Han griner og fortæller dystrokomiske historier, så selv Bobby begynder at slappe af og til med at grine. Finger, den der kamp med ham der dumme svinehentehår. Kan du ikke forklare, hvad skete der? Jeg har aldrig set sådan en... Han var jo blevet mægtig med årene. Vi anede jo ikke, at han var blevet heks. Og helt ærligt, så var det ved at gå galt. Hvad gjorde I? Hvad skal man? Hvad skete der? Han fik hele tiden mana udefra, så det var næsten umuligt at træne ham. Men så skete der et eller andet. Pludselig, i et kort øjeblik, var det som om den mane, han fik udefra, stoppede. Og så for vi på ham og holdt ham fast, mens sprit pustede ham op som en ballon, til han sprang. Det kunne man ligesom fornemme. Pludselig løfter Boetius hoved og ser sig omkring. Jeg snakker videre. Hans øjne synes at gløde med en indre ild, og pludselig glider han bare ud af campingvognen, uden et ord. Snart efter dukker han op på bagsædet ind i bilen, hos dig, Su. Hvorfor kører vi nu herned igen? Jeg bryder mig ikke om dette sted. Men hvorfor er det, du ikke bryder dig om det her sted? Det ved jeg ikke. Men hvorfor vil I absolut hertil? Jamen, det er fordi, at vi skal ned til det her hus. Hus? Jeg tror, I er ude på noget. Siger han og ser dig dybt i øjnene. Jamen, jeg ved... Men hvad er det, du... Sind 27. 17. Du bruger bare alt, hvad du kan. Så irriterende. Vi skal slet ikke derned. Drej af her og vend tilbage til landevejen. Hvorfor? Hvad er problemet? Så havde I ikke lige reddet fast? I er ude på noget. Væser Boetius, og du bemærker, hvordan hans øjne gløder rødt. Et øjeblik sidder han og stirrer på dig. Så svæver han af dig ud af vognen, uden at sige noget. Inde i campingvognen er Brækjern ved at fortælle en anekdote om et røveri, da Boetius vender tilbage og afbryder morskab. Kom og sug. Der er noget galt. Hvad nu? Jeg er bange for, at vores to nye venner er ude på noget. Kan I ikke mærke det? Hvad sker der? Jeg kan godt mærke det. Siger mønten og ser over på dig og Sally. Vi har været her før. Hvorfor skal vi herhen? Har ikke rart at være. Ej, nu er stop. Prøv at høre, vi har hjulpet, vi kørte jer hen til hen, derovre vi har... Men hvad skal I så her? Og så midt om natten? Vi skulle på sightseeing, det er det hele vores ferie går ud på. Og så er der bare alle mulige steder, hvor man ikke må være. Prøv, vi kender ikke til jeres. Det er snart midnat. Rummer Brækjern. Og hvad så? Og Bobby ser nervøs på dig, da også hun kan mærke, at stemningen har ændret sig. Jeg kender ikke Starsing særlig godt, men vi skal hente en af vores andre kammerchukker. Det er Bobby. Nu skal vi også hente Lina. Du synes at kunne mærke, at farten bliver sat op. Campingvognen sus krumler under jer, mens du sus holder et fast blik på vejen og kører til ned ad de tætte veje i villakvarteret. Teknologi 18. Ja. Er vi tæt på? I er ikke langt fra Slutters hus. Vil I ikke rydde op i jeres historie? Vil I ikke have dyr på ham den sidste, som er efter jer? Helt ærligt. Den sidste? Siger Boetius og stiger intens på dig. Hvem er den sidste? Hvem er den sidste, der er efter jer? Hvem taler du om? For nu har jeg ordnet hentehår. Den sidste, det er endnu et spørgelse. Det er sheriffen, der var efter jer. Sheriffen! Udbryder Boetius, og i det samme vivler genfærende op fra deres pladser og spørger højlydt af bekymring. Sheriffen! I har forrådt os! Nej! I er forrædere, ligesom hentehår! Nej, nu må du stoppe! Hvis I først slutter, så skal jeg se at kværke dig personligt! Du skal bare sætte fuld fart på dem, ja. I det øjeblik kan du se Slutters hus nede for enden af vejen. Det ser ud til, at lyset i både gadelampen og indgangsportalen er gået i stykker, for der er helt mørkt dernede, og kun månens lys bryder af og til gennem træernes kroner. Kom, kammerchukker, råber Boetius. Lad os få den her campingvogn bukseret et mere sikkert sted hen. Så vender han sig og ser på dig med vrede øjne. Og når det er gjort, så skal vi have os en alvorlig snak. Sprit, Brækjern og mønten glider bort fra deres pladser og ud af campingvognen. Start efter følger Boetius efter, og så kan I mærke, hvordan de forsøger at løfte både campingvogn og bil, mens I er i fuld fart. Ej, så er det bare bilen, der skal trække den hurtigt. I det øjeblik bemærker du Sue et genfærd, der driver ud fra Slutters hus og ud på vejen. Det er sheriff Slutter. Han er et genfærd, og i det øjeblik Boetius og hans bande ser ham,
hyler de op, smider bilen og campingvognen fra sig og tager flugten ind mellem træerne og hækkene på den anden side af vejen. Det gunger voldsomt, da I falder ned på vejen igen. Får man fast i det nærmeste. Snille 17 eller få en livsskade. Du falder og hammer hagen ned i bordet. Au! Samtidig med, at Slutters genfærd tager forfølgelsen op og svæver i enorm fart efter Boethus og hans bande, til de forsvinder helt ud af syne. Men det kan de da ikke. Det kan de blive ved, så måske det er glidet over. Så er der stille. Må vi se. Hvad skete der egentlig lige her? Det var det, det hele gik ud på. Det var at komme tilbage til ham, fordi han var blevet spøgelse, og han kunne jagte dem jo på deres eget plan, kan man sige. Jeg fortsætter samtidig med at køre ned til huset, for jeg tænker, det er der, de alle sammen hører til. Så de vil jo komme tilbage dertil. Jeg ved ikke, om de kommer tilbage. Jeg synes, vi skal fat i spiritisten, fordi hun vil kunne mærke det. Ja, men sheriffen vil jo høre til i sit hjem, højst sandsynligt. Ja, men hvem ender, han har fået hjem væk, så er han glæd over. Altså sådan for evigt, ikke? Sådan. Nå, tror du bare, det var det? Så han vil jo jagte dem. Måske vil han jagte dem et stykke tid her på det her plan, eller vores verden. Jeg ved det ikke helt, men altså... Det er så altså meget ud af... De altså, kan jo, som du selv siger, de kan faktisk ikke forlade campingvognen. Det er den, de bor i nu. Så hvis de har forladt den, så er det jo fordi, de har altså blevet skræmt væk på en eller anden måde, ikke? Altså... Nå, men de vil jo nok komme tilbage til campingvognen. Jeg ved ikke, om de kan, når de sådan har forladt den på dem. Jeg ved ikke, hvilket... Nej, vi ved ikke. Jeg synes, vi skal snakke med en spiritist eller en præst, for det er dem, der kan mærke, om jamen, stedet, så er spørgsmålet, stedet er hjemsøgt. Jamen, så spørgsmålet, vi skal køre ned og væk spiritisten. Jeg vil også gerne væk spiritisten, så må jeg betale hende nogle penge. Ja, men så lad os køre tilbage til spiritisten. Det er godt nok over midnat, men hvis vi er heldige, har han haft et middagsarrangement. Godt, godt. Vi sætter os op i bilen. Ja. Så vender du bilen suge og kører tilbage til byen. Gaderne er næsten tomme, og kun få lyde forstyrrer den stille nat, selv her i storbyen. Opbevis er via snørklede små gader, hvor butikkerne stadig er åbent, og hvor luften er fuld af en kraftig duft af røgelse, der hænger tungt og sødt. De besynderlige butikker er oplyst af bløde skær fra lanterner og neonskilte, og skyggerne fra de forbipasserende danser diskret forbi jer. Bobby peger et sted ud, hvor I kan parkere bilen, og I finder en plads langs en smal brolagt gade. Det er lige derhenne. Godt så. Kom nu, lidt hurtigt. Bobby fører jer om i en baggård, hvor små lysglimt fra vinduerne kaster urolige skær ned over jer. Hun standser ved en kælderdør og banker på. Der går ikke længe, før der bliver åbnet, og I stiger ind i ansigtet på en umådelig bleg og spinkel mand med knaldsort hår. God aften. Ja, dag. Han nikker genkendende til Bobby. Ja, det er jer med campingvogn. Ja, det er også med camping. Den er lige herude. Ja, vi vil rigtig gerne vide, om den stadig er hjemsøgt, fordi vi, de blev jagtet et andet genfærd til sidst. Og... Bobby har fortalt mig om det. Jeg undersøger gerne jeres campingvogn. Tak. Men det koster 10 vejmark. Du får 5 nu, og så får du 5 bagefter. Manden smiler overbærende. Det er helt i orden. Du kan bare betale dem bagefter. Jeg stoler da på jer, men jeg skal lige hente nogle ting først. Okay. Så går han ind i butikken, men vender snart efter tilbage med farven fuld af besynderlige genstande, runer, symboler, sten og krystaller. Alt muligt pikpak. Hvad det? Salvien her sætter jeg ild til, så røgen renser stedet og afslører skjulte energier. Krystallerne hjælper med at absorbere negative vibrationer, mens pendulet og klokken bruges til at kommunikere med ånderne. Hvis man nu vej. Den holder lige... Denne gang er det Bobby, som går forrest, og hun viser jer tilbage til campingvognen. Spiritisten betragter den og går lidt rundt om den. Er den åben? Spørger han til sidst. Ja. Jeg har aldrig før hørt om en hjemsøgt campingvogn, men det er vel muligt. Så træder han ind i campingvognen. Hans ansigt er alvorligt og koncentreret. Han begynder med et bundt salvie og tænder det, så røgen hurtigt fylder campingvognens indre. Han lader røgen omslutte ham, mens han mumler lavmælt på et fremmed sprog. Herpå placerer han små skinnende krystaller, mens han fortsætter sin lavmælte recitation. Pludselig stopper han op og tager et gammelt pendul frem, som han holder op foran sig i udstrakt arm, mens han højlydt spørger, om der er ånder til stede, og nøje observerer, hvordan pendulet svinger. Derefter tager han en lille klokke frem og ringer med den 3 gange, i det han beder ånderne om at vise deres tilstedeværelse. Der er ingen reaktion. Han afslutter ritualet ved at drysse salt langs dørkarmen og beder om beskyttelse mod negative energier. Derpå træder han ud af campingvognen og ser på jer. Der er ingen tvivl om, at jeres campingvogn har været hjemsøgt.
men det er simpelthen ikke hjemsøgt længere. Der er spor af det alle steder, men det er ikke hjemsøgt længere. Ved du hvad? Det er den bedste nyhed længe. Men det er nu underligt. Hjemsøgte huse ophører ikke bare sådan med at være hjemsøgte af sig selv. Er der sket noget usædvanligt for nylig? Altså, historien var jo, at det var fire forbrydere, og så det sidste spøgelse, det var den sheriff, der havde jagtet dem. Det sidste, vi så, det var, at der var fire genfærd, der fløj væk, og så en femte, der fulgte efter dem. Der jagtede dem. Jeg blev nysgerrig på sagen, da Bobby henvendte sig første gang, og jeg har læst lidt op på det. Jeg kender ikke til jeres genfærd, men jeg kan garantere jer for, at man ikke bliver genfærd, fordi man er blevet snydt fra en skat, man selv har røvet. For at blive genfærd, skal man enten have været så grusom i livet, at sjælen skal angre, før den kan komme hjem. Eller også skal sjælen være så opsat på noget, at den ikke kan give slip på den virkelige verden, før det der er opfyldt. Jeg tror, jeres historie indeholder begge dele. Røverne skulle angre, og sheriffen skulle få dem til at angre. Det ser ud til, at det nu er det, der er sket. Så de kommer heller ikke tilbage? Nej, de glæder over for evigt. Ja, ja. Altså, nu kan de aldrig komme tilbage. Fik jo ikke sagt farvel. Jeg skal ikke sige farvel. Ej, de men var det er overhovedet ikke vores venner til sidst. Nej, det ved jeg godt, men det er da lidt mærkeligt. Nej, jeg synes, det er så rart. Okay, jeg tror, vi skal købe noget tingeltangel eller sådan et eller andet, der gør, at kan det man her... Holde, det... Ja, kan man holde genfærd væk på en eller anden måde med nogle... Har du ikke sådan noget gå væk genfærd? Fordi det er det næste spørgsmål, når det kunne ske en gang, om det så kunne ske igen. Brug røgelse, salvie eller andre rensende urter til at rense jeres hjem. Tænd dem og lad røgen fylde hvert rum, mens I visualiserer negative energier, der bliver renset væk. Og placerer så beskyttende krystaller som sort turmalin, ametyst eller klar kvarts. Disse krystaller absorberer negative energier og beskytter mod ånder. Drys salt langs dørkarme og vindueskarme for at skabe barriere mod negative energier. Og så er der krystaller, der gløder op, hvis der er genfærd til stede. Ja. Det vil vi gerne. Super godt. Kan man hænge den i bagspejlet? De kan hænge, hvor I vil have dem. Vend lige her, så skal jeg hente noget, I kan bruge. Han forsvinder tilbage ind i baggården, men dukker op inden længe igen. Denne gang med farven fuld af spirituelle remedier. Det er så fint. I burde også foretage en regelmæssig energirensning ved at klappe i hænderne, ringe med en klokke eller bruge en tromme. Og hvis I oplever vedvarende problemer, kan det være nyttigt at kontakte en professionel spiritist. En som mig. Han smiler. Det bliver 4 vejmark for krystallerne, sten og røgelsen. 14 bliver det så i alt? Det er korrekt, svarer spiritisten og overrækker jer alle tingene. Tusind tak. Ja, tak. Det var så let, svarer spiritisten og forlader jer igen, så I står alene tilbage i den lille gade. Bobby ser på jer. Vil det så sige... at vi nu kan tage på campingferie som aftalt? Det tror jeg faktisk, ja, vi kan. Og det synes jeg. Jamen, skal vi så ikke bare se at komme afsted? Jo. Du er borte nu. Du kom ind en gang, men tiden går. Om hvad så er så ved jeg, at jeg husker dig. Du har lyttet til LEF-podcasten Campingvognen. Jeg hedder Jakob Octavius Jarlskov, og jeg producerer levende historier sammen med mine dygtige spillere og uundværlige sponsorer. Hvis du vil være med til at sikre flere LEF-podcast, så har jeg brug for din hjælp som sponsor. Søg efter LEF på patreon.com og følg med i, hvad der foregår bag kulissen. Du kan også støtte os ved at like og dele og tale om LEF-podcast, for du er vores bedste ambassadør. Find meget mere på lefnet.dk. Men hov, der er ingen grund til ikke at lytte til mere fra LEF Podcast. Hør her, hvad du ellers kan finde på lefne.dk eller ved at søge titlen på din podcaster.
Boghals er historien om det omgængelige og karismatiske selskabsmenneske Idalie Baudois, spillet af Katrine Pytz Hansen, og den 45-årige cigarrygende og rebelske Claude Voyance, spillet af Daniel Skomorowski. Uafhængigt af hinanden har de søgt jobbet som nattevagt på Arken for moderne kunst i byen Cascane, hvor en særlig udstilling af malerier får en pludselig interesse. Snyd ikke dig selv for denne henrivende, mystiske og sjove historie. Heksefeber. En Lef podcast. Med Linda Udby som Lucia og Rasmus Malling som Salvatore. På ordre fra Inquisitoren af Jernport er karnefekserne Salvatore og Lucia sendt til Wittgenwald for at afhente nogle efterladenskaber fra deres gamle lærermester og mentor, karnefeks Karlheim. De skal til hovedstaden Ulan og der mødes med chefen for efterretningstjenesten Agentia.